Osborne over på Langelandsfestivalen den første gang. Og jeg kendte jo Kjelds begejstring for ham, så jeg lyttede spændt på, hvad det var, der var så dejligt. Og det må jeg sige, han spiller helt vidunderligt, det gør han. Så jeg listede mig op og spurgte, om ikke han havde lyst til at komme og spille til Kjelds. Komme og underholde bare ganske kort til Kjelds 60-års fødselsdag. Og så var han så sød at sige, det vil jeg gerne. Og det var en super oplevelse for alle i selskabet. Og han var lidt nervøs, da han skulle spille, for han sagde, at sådan et selskab har de fået for meget at drikke, og gider de høre på mig. Og Kåre er jo virkelig en meget beskeden. Så jeg sagde, at du kan være ganske rolig. Selskabet, de lytter på dig. Og der var musestille, så han blev helt nervøs, fordi der var, man kunne have hørt en knap nål falde til jorden, da han begyndte at spille. Jeg havde gåsehud, og jeg sad med små tårer i øjnene. Det var så fantastisk en oplevelse. Jeg fik jo at vide, da jeg startede, det her, det kan du ikke leve af. Altså, det var alle mulige, der sagde til, men jeg var jo ikke ret gammel. Jeg tænkte ikke på, om jeg kunne leve, at jeg ville bare spille sådan. Ja. Og det, ja, var det bare lysten, der drev værket, jo. Det er så siden han bevist, at jeg godt kunne. Ja. Jeg lever også af det den dag, da jeg har levet af det i de sidste 30 år. Eller sådan. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre noget omkring Spanien, fordi Spanien har jo en betydning for dig, ikke kun når du maler dine billeder eller dine malerier, men også altså musikmæssigt. Hvad er det Spanien kan eller gør ved dig? Jamen altså for det første, når man er guitarist og spiller klassisk eller spansk musik, så er det jo oplagt, at man interesserer sig for Spanien også, fordi det er jo der dernede, det hele kommer fra. Ja. Altså guitaren er jo Spaniens nationalinstrument, ikke også? Og mange af de allerstørste guitarister er jo opfostret dernede. Ja. Så det er helt naturligt, at man er inspireret af både flamenco, men også den spanske klassiske musik. Ja. Fordi der er mange, der tror, at der er kun flamenco-gitar dernede. Men der er også rigtig, rigtig meget klassisk spansk musik. Ja. For eksempel Granada og så Albéniz og Rodrigo og hvad de nu hedder alle sammen. Ja. Så det er... Det ligger helt naturligt i vores repertoire, også jeg er uddannet på konservatoriet, så hele den studietiden, den er også fyldt op med musik fra Spanien. Og så var der et arrangement inde i musikhuset, som hed Musiktiltag, som handlede om, at det var samlet nogle penge ind til et børnehjem. Jeg kan ikke huske, om det var Rumænien eller Bulgarien eller hvad det var. Nogle børnehjemsbørn. Og jeg var konferencier, og Kåre var så en af solisterne. Ja. Og jeg havde ikke hørt ham live før. Jeg hørte ham i radioen selvfølgelig, ikke? Jeg vidste jo godt, at han var dygtig og sådan noget. Og min bror, som har spillet guitar i mange år, talte tit om ham i meget rosende toner. Og så gik han ind den der stille mand og spillede, og jeg sad bare sådan her ude i kulissen. Jeg tabte fuldstændig kæbe. Det var helt bjergtaget. Jeg var fuldstændig bjergtaget. Jeg plejer faktisk at sige, at det er en af de få ting i verden, der har virket på mig til at holde kæft, ud over den store kærlighed af mine børn. Det er faktisk Kåre Norge. Ja. Og så stor Wagner. Og jeg er jo vant til sådan noget stor, voldsom Wagner, Beethoven, fuld skrue. Og så den der fuldstændig enkle guitar. Men det er fordi, han er sådan en stor musiker, ikke? Altså han er virkelig, virkelig musiker med et meget, meget stort emne. Ja. Han er jo klar en af de dygtigste. Altså, han er den dygtigste guitarist, vi har i Danmark. Inden for det klassiske i hvert fald. Thank you.
Hvorfor blev det lige den klassiske musik, du faldt for? Var det mest det, er jo det I lærte på konservatoriet? Eller nej, det var egentlig lidt tilfældigt. Altså, det var bare, når man starter som 10-årig, så og bliver bidt af noget, så tænker man ikke over, om det er det ene eller det andet. Man er bare bidt af det. Ja. Altså, fordi jeg ville egentlig hellere have været trommeslager, men det larmede for meget. Det fik jeg ikke lov til. Det fik jeg ikke lov til. Nej. Så min far, han ville gerne købe en guitar til mig. Og så købte han sådan en billig en til 450 kroner, som stort set ingenting kunne sige, men det kunne den for mig. Ja, så du i gang. Jeg var helt solgt. Ja. Og så fik jeg lynhurtigt en god lærer, som lærte mig noder og noget fingerteknik og sådan nogle ting. På en musikskole eller? Nej, det var nu egentlig en privat lærer. Ja. Og så fik jeg nogle rigtig gode lærere, som var Maria Kemmerling og Leif Christensen, som var lærer på konservatoriet i Aarhus. Ja. Og de førte mig så til optagelsesprøve, og jeg kom ind og... Ja, resten af historien kender du. Ja, det er jo det. Hvis du skulle sætte tre ord, eller tre sætninger på Kåre, hvad skulle det så være? Stor musiker. Ja. Gudsbenådet musikalsk og et usædvanligt rart menneske. Ja. Han er beskeden. Det er han. Han er super dygtig. Han kan sit kram fuldstændig. Han er så fuld af talenter. Ja, og så har han en... Og så er han sødt menneske. Han er sødt menneske. Det er han. Og i øvrigt også en god maler. Ja. Jeg tror faktisk, at Kåres plader er dem, der bliver spillet mest hjemme hos os. Det er der ingen og det er ikke fordi, vi ikke har andre plader. Vi har masser af andre plader. Men Kåres bliver gang på gang trukket frem, fordi det er musik, man, når man sidder i en stille stund, så er det vidunderlig musik. Altså for eksempel hans nye Carl Nielsen-plade. Det er jo simpelthen, man sidder og svømmer fuldstændig hen. Det er creme på ørerne. Ja, det er det altså. Det er det. Nu står vi jo her i dit allerhelligste, kan man sige, dit atelier, dit værksted, hvor du frembringer dine malerier og arbejder med dem. Vi har en hel masse malerier her. Er det nogen, du har gjort klar til en udstilling? Ja, altså alt, hvad der står her, det er til udstilling oppe i Skagen her fra den 20. juli. Ja. Også lige for det her, det er et bestillingsværk, som jeg lige har lavet færdigt, som er solgt. Ja. Ellers er det... Er det 50-60 størrelser, 60-80 og 90-100, og så er der 90-120, som skal bruges til at sælge derop. Ja. Og vi er jo 12 kunstnere, som alle sammen har lidt med igennem Galerie Sankt Gertrud. Og det løber af staben i en aller varmeste periode. Sidste år der var vi ved at dø af varme. Ja. Jeg håber ikke, det bliver så varmt i år, men der er jo altid mange mennesker deroppe, så jo. Hvor længe skal det, er det hele sommeren, at dine værker er at finde deroppe? Nej, altså vi har altid 14 dage. Ja. Mere kan vi ikke holde til. Nej, så er det det. Ja. Hvordan er det at male op til en udstilling? Altså er det sådan, du starter i god tid, så du har tid til at fordybe dig i det, eller er det nogle gange, hvor du føler, du er presset, fordi nu skal du bare være færdig? Ja, det kan godt være lidt presset nogle gange, også fordi at oliemalerier, de tager altså de der 10-14 dage om at tørre. Ja. Nu tørrer de så lidt hurtigere, hvor luften den er varmere, men det tager generelt lang tid, så jeg skal i gang lang tid i forvejen. Ja. Og nogle gange så er jeg jo også i mangel af nok, at have nok billeder, ikke? Så, ja. så kan jeg nogle gange male. Altså der skal jeg nogle gange have malet rigtig mange faktisk for at nå op på de der 25-30 stykker. Ja. Men nu i det her tilfælde, der er det ikke så slemt, fordi der har vi en 6-7 værker med hver. Ja, ja, så det er ikke sådan, du skal levere en 30-40 stykker? Nej, men jeg skal alligevel have det dobbelt, fordi der bliver altid solgt noget, så skal vi have, ja, så skal vi kan fylde op igen. Ja, så skal der hænges nye ind. Så det er jo på den måde.
Men altså det herude, jeg står og laver det herinde, det er det sidste, jeg lige fik lavet færdigt her i forgårs. Ja. Og som også er sådan en typisk dansk sommerbillede. Det blev færdigt den 4. så det hedder Forsvarsjulej. Lige præcis, det er så også, det er jo Birgits fødselsdag. Ja. Så. Men du bliver jo, altså det er jo mest den hvad skal man sige, den danske natur, ja. du sådan er fanget af. Ja. Du har selvfølgelig også motiver, som nede fra Spanien af. Ja, altså det her store røde for eksempel, det er jo fra Malaga op i bjergene. Ja. På vej op til den hvide by i Mijos. Ja. Og det jo kan virke voldsomt, når man står så tæt på, men når man kommer på god afstand af det, så giver det mening. Ja. Men det er sådan typisk sådan et lys, der kan være dernede. Lige hen under aftenen en gang imellem. Ja. Ja, og den røde farve er jo kendetegnet og karakteristisk for det spanske. Altså. Også det, ja. Og den gule jo, ikke? Ja. Så. Fordi jeg synes, det er jo en god forskel, man kan se på dine værker, om det er nede fra sydens varme, ja. Inspirationen er hentet, eller det er herhjemmefra. Sidst så havde jeg også et tema med Færøerne. Ja. Men dem har jeg ikke flere tilbage. Og så er der så Skagen her. På vej ud til grenen. Ja. Hvad betyder hans musik for dig? Jamen, Kåres musik er sådan noget lidt sjovt noget, fordi jeg hører jo tit sådan Wagner og Beethoven og Mozart, og jeg ved næsten altid, hvad for noget musik, der passer til mit humør. Men nogle gange så kan man have den der, jeg har egentlig brug for stilhed, men jeg har bare ikke brug for stilhed alligevel. Og det er selvfølgelig en mærkelig måde at formulere det på, men det er faktisk, fordi det er næsten som at høre en engel le, eller en engel græde, eller en engel måske ræs sit hår, når man hører Kåre spille. Ikke? Det er helt sådan op i en anden sfære, end det musik, som jeg er vant til at høre. Der er ikke så meget dramatik? Nej, jo, det kan der egentlig godt være. Det kan godt være meget intenst, men det er en anden form for dramatik. Altså, når han spiller Solen er så rød, mor, og det har jeg hørt ham gøre rigtig mange gange live, fordi vi har lavet nogle ting for os til Brugseforeningen, hvor vi begge to ambassadører, så græder jeg hver gang. Ja. Der kan ikke lade være med at tune, når han spiller Solen er så rød, mor. Og der er egentlig meget dramatik i den sang, ikke? Ja. Og den form for den der sådan lidt angstklipte barnefornemmelse, som vi alle sammen kan huske, hvor man var sådan lidt bange, ikke? Og nu skulle man sove, det blev mørkt og sådan noget, ikke? Som jo alle børn på en eller anden tidspunkt i deres liv i hvert fald ikke synes er særlig fedt, ikke? Og det får han jo frem på en måde, så ja, vi bare snakker om, så får helt gåsehud. Får helt gåsehud. han er virkelig dygtig. Ja. Har du altid sådan en nervøsitet? Når det skal man have. Det skal man have. Altså, fordi ellers har man ikke opsat nok på det. Hvis man er sådan ligeglad, så bliver resultatet også derefter. Ja. Men jeg er altid sat op. Men sådan rystende, det var jeg kun, da jeg startede for 45 år siden. Ja. Altså, ja, men nu har du alligevel så meget rutine, så du, altså, du kender jo også dig selv godt, når du er ude at spille, så du ved, hvor dine grænser er, hvad du kan og hvad du... Ja. Det tog mig 10 år, det er. At sidde på en scene og så at være mig selv. Ja. Det tog det i hvert fald for mig. Jeg ved mange andre, der er det også cirka det samme. Altså for at kunne lukke sig ordentligt op og give alt det, man har øvet sig på. Ikke? Ja. Er du aldrig bange for, at klappen lige pludselig går ned, og du ingenting kan huske? Eller det kan man aldrig gardere sig 100% imod. Har du oplevet noget? Ja, det er sket ganske få gange. Ja. Altså, Hvad har du så gjort? Bare ja, men så er man så trænet, så er man så trænet i, at man bare spiller videre. Ja. Fordi det er også en del af den måde, man øver på. Man øver sådan, at man altid kan køre hen til slut, uanset hvor galt det skal gå. Ja. Og det er heldigvis aldrig sket. Nej, men altså, det er jo menneskeligt at fejle. Og nu ved jeg, at du er et perfektionistisk menneske omkring din musik og din billedkunst. Men altså, det er jo menneskeligt at lave fejl. Altså. Ja, fordi vi er jo ikke en maskine som en computer. Nej, heldigvis. Det er på en anden måde i hvert fald. Ja.
Og det er jo, altså, og vi er jo bygget op fysisk, så ting kan gå galt. Ja. Men altså, den bedste værn mod nervøsitet og den bedste forberedelse, det er at være 100% forberedt. Det vil sige, at du skal have gjort alt det, du overhovedet kan komme i tanke om, du kunne gøre. Med ansyn til at øve dig og forberede. Så kan du ikke gøre mere. Nej, så kan man ikke gøre mere. Altså, så kan scenen falde sammen, men det er jo så ikke din skyld, ikke? Nej. Hvordan kan det være, at klassiske musikere, de som regel altid er så perfektionistiske? Hvad er det med jer? Jamen, det er popmusikere, rockmusikere og alle andre genre også. Det er bare på en anden måde. Men med klassisk musik, der er det jo for det første, fordi vi sidder og spiller noget, som andre har skrevet. Vi er i virkeligheden de største kopister, der findes. Ja. Fordi vi spiller altid noget, andre har skrevet. Ikke? Og når man spiller noget, andre har skrevet, så er det vigtigt og spille det så tæt på dem, der har skrevet det, deres vilje med og mening med det her stykke musik. Ja. Så derfor vil det blive meget professionelt, for at ramme det så tæt som muligt. Og så er der nogle opførelsespraktiske regler, som man også skal følge i musikken. Ikke? Men der er jo mange andre musikere, der også spiller noget, som andre har spillet før, men så laver de det ligesom til sit eget. Ja. Men det kan man ikke, når det er klassisk musik. Nej, det kan man ikke. Man kan gå om bagved det og gøre det til sit eget, forstået på den måde, at man kan lægge sin egen personlige fortolkning i det, men man skal ikke gøre det ret meget, fordi den er sådan set skrevet ind i musikken. Ja, altså, ind i historien. Men der er noget, der hedder, at man kan have en speciel klangstil, som du kan altid høre, det er dig, der spiller, eller som ligesom er særpræget for den kunstner, ikke? Ja. Hvordan er du nået hertil, hvor du er i dag? Du har jo spillet i mange år. Jeg har spillet siden jeg er 10. Hvad kræver det? Nu er jeg 52, ikke? Så jeg har spillet i 46 år. Ja, hvad kræver det? Jamen, det kræver et hav af timer og øvelse og flid og viljestyrke at blive ved og aldrig give op. Ja. Så kan nok ikke siges mindre. Er det noget, der har på nogen måde haft personlige omkostninger for dig? Ja, jeg har da næsten smadret min ryg på det, fordi jeg har siddet så meget med. Hvordan får du inspirationen? Er det sådan, kommer den bare lige pludselig til dig, man har sagt midt om natten, under morgenmaden, eller er det fordi, du bevæger dig ude i naturen, og så fanger du det der? Ja, altså jeg er jo sådan en, der går meget i naturen og tager billeder med mit kamera. Og hvis jeg så mangler inspiration, så kigger jeg alle mine fotos igennem og siger, er der noget her, jeg kan bruge? Så fanger der måske en farve, bestemt farvesammensætning, som fanger mig, eller et bestemt motiv, og så tager jeg fat derfra. Ikke? Så starter jeg med at skitsere det hele op og lægge farver på. Ja. Så skitser op. Laver du det skitser først på papiret eller direkte på lærredet? Nej, jeg tager nogle farveblyanter, og så skitser op, hvor jeg vil have blå, og hvor jeg vil have gul og rød, og hvad det nu er. Ja. Og det er ikke altid, det ender sådan. Nej. Men så er du i gang, ikke, også på en eller anden måde. Ja, så har du et eller andet konkret at holde dig til. Ja. Så det er naturen, der ligesom drager mig på en eller anden måde.
Hvor afhængig er du af det fotografi, du så har taget? Altså, er du ikke sådan, særlig. Ikke du binder ikke dig selv op på, at nu skal det faktisk være sådan? Nej, for det kunne jeg godt se. Jeg kan også godt lide stærke farver. Jeg, også. Ja. Altså, jeg kan godt lide naturen, men det skal være halvabstrakt, sådan derhen i hvert fald. Hvor jeg kan godt lide, når der kommer lidt knald på farverne. Ja. Og ligesom det her, det er jo meget abstrakt, ikke, kan man sige. Jo, men du kan stadigvæk mere se, det at det er landskab, ikke? Ja. Man har helt klart fornemmelsen af landskabet. Ja. Men der er mere korrekt landskab over de andre. Ja, det her det er sådan lidt mere naturistisk, ikke? Ja. Som er sådan et typisk sted herude ved i nærheden, hvor vi bor. Ja. Men er det sådan, du nogle gange tager to forskellige landskaber, kan man sige, og sætter sammen, du mixer dem på en eller anden måde? Hvor du måske har noget konkret at holde dig til, fordi du har noget inspiration ud fra et fotografi, men så har du også en eller anden erindring, som du kan hente frem fra et eller andet, du har oplevet. Jamen, det kan jeg. Jeg kan ikke lige komme på et billede, men jo, det har jeg sikkert gjort. Ja. Det har jeg sikkert. Men du starter simpelthen med at skitse op meget ro, og så er du ligesom i gang, og så arbejder du ud fra det, og... Ja. Er det så stemningen, der ligesom forfører dig, altså om det bliver til sådan en efterårsagtig eller forår, sommer, eller? Altså nu er jeg jo ikke en, der sådan har nogle specielle budskaber rent kunstnerisk med mine billeder. Jeg synes bare, at de skal virke dragende, og der skal have noget dybde, og farvespillet skal være noget, jeg kan lide. Ja. Være harmoni i farverne. Ja. Ja. Og så det startede det hele for 20 år siden, men jeg brugte det som terapi også, som afveksling til musikken, ikke? Ja. Fordi du bruger også en anden del af hjernen til at male med, den visuelle del, ikke? Ja. Men der er alligevel på en eller anden måde, for jeg også kan jeg godt høre nogle toner en gang imellem. Ja, når du står og altså, komponerer på lærredet. Hvis vi bare siger blå toner, ikke? Altså, ja. Men det er jo lidt højere ravne. Men altså, der er et eller andet med, at jeg også bruger den del af det. Er det sådan, du også bruger maleriet? Lad os nu se, hvis du skal sidde og komponere et musikstykke, og så du... Det er ikke lige helt, vel som du vil, at det så kan hjælpe dig at slippe strengene og så gå herud og male? Helt afgjort, ja. Altså som sagt, så brugte jeg det som terapi for en del år siden. Simpelthen bare for at koble af. Ja. Men så fandt jeg ud af, at jeg var egentlig meget afhængig af det. Det bliver man jo. Ja, det er jo og jo mere man arbejder med tingene, jo bedre bliver man også. Ja. Og jeg tror, det er derfor, at der er mange musikere, der bliver dygtige til at male. Fordi vi har den der evne til at fokusere på én ting. Mm. Bliv ved og bliv ved og bliv ved, indtil den er der. Ja. Giver ikke op. Nej. Hvor der er mange, der måske hopper af på halvvejen. Jeg kan sige, nej, men jeg kan slet ikke finde ud af, hvor jeg skal videre med det. Også. Det nej, bare det fungerer ved, ikke, ved. Og de har svært ved at finde et fast ståsted. Ja, men jeg har altså også nogle gange, hvor det driller mig. Så sådan et billede, det kan have været fem forskellige, inden det er noget, der ser. Altså, der er jo skyer, som er helt, altså, helt autentiske og helt fantastiske. Ja, jeg har også selvfølgelig også inspireret meget af Turner. Altså, ja. Den måde, han laver lys på. Ja, han var jo lysets mester. Det må man sige. Ja. Der er altså helt over noget meget mere abstrakt her. Ja. Det er også meget dramatisk skybillede, sådan lidt samme stil som det der. Det er jo nemlig det, men det er stadigvæk behageligt og... Og imødekommende maleri. Og det er jo sådan, man ser ud. Ja, det vil sige, der har du noget af det der fynske forår, ikke? Ja, de skyer der. Ja, det giver altså også mest mening, hvis du kommer Hvis man kommer på afstand, ja. Men sådan er det med flere malerier. De skal, man skal tæt på, og sådan lige
være med på, jamen, hvordan er strøgene lagt, og, ja. Og for at få helhedsoplevelsen, så skal man lige ud på de der 5 meters afstandninger, ja. Så det står helt skarpt. Og det er jo også igen, altså det med oliemaling, det er jo også det der med, at det, når det er så dejlige lysægte farver, så skifter nuancerne i billedet, når, eftersom hvor solen står, ikke? Ja. Eller hvor lyset falder. Ja. Hvordan med tålmodigheden? Er du et tålmodigt menneske, når du maler? Ja, det synes jeg. Ja, altså forstået på den måde, at jeg bliver ved, indtil jeg er færdig. Ja. Så du kan godt stå og være ved at rykke håret af dig selv over et maleri, som bliver ved med at drille, og du kan ikke få det til at blive, som du vil have det. Ja, jeg kan godt stå og bande og svogle over det. Ja. Altså. Men det ender altid med, at på et eller andet tidspunkt. Så er den der. Så finder jeg nøglen. Ja. Så du kasserer ikke nogen billeder? Nej, det gør jeg ikke. Altså, men jeg offentliggør dem ikke, før jeg... Før du er tilfreds? Nej. Men altså, som sagt, der er mange af dem, der har været mange andre billeder før det. Ja. I så er jeg måske blevet træt af det, eller ikke har været helt tilfreds med det, eller sådan noget, ikke? Hvor ofte er du herude i værkstedet? Det er mest om aftenen og om natten, fordi der er der ro og der har tid, ikke? Ja. Om dagen, der arbejder med gitaren. Hvornår sover du så? Ja, det er et godt spørgsmål. For hvis du arbejder herude om aftenen og om natten, og så at du arbejder med gitaren og musikken om dagen, så tænker jeg lidt, jamen, hvornår er der så tid til at sove og slappe af og være... Men det er dig. Så må jeg tage en eftermiddagslur nogle gange. Ja. Lige en morfar på sofaen. Er det fordi, altså du er B-mennesker, fungerer det bedst for dig om natten? Jamen altså musikere, de er B-mennesker. Jeg kender ikke nogen, der er A-mennesker. Nej. Overhovedet ikke. Nej. Jeg kender ikke nogen musikere, der står op før klokken 8. Det gør jeg ikke. Nej, kreative mennesker, de er kunstneriske og musiske mennesker. Men der er jo også ro. Du har jo masser af ro. Men det er jo også, altså når man er selvstændig, så tilrettelægger man også sin egen tid, ikke? Så om jeg får lavet det, jeg skal hen under aften, det er jo sådan set ligegyldigt. Bare det bliver lavet. Bare det bliver lavet, ja. Så sådan er det. Og det skal jo være, når du er in the mood, ikke? Altså når inspirationen er over dig. Jo. Fordi at jeg tænker, du kan jo ikke lige sådan sige, på lørdag, der er jeg i værkstedet hele dagen. For det kan være, at du på lørdag er fuldstændig tom. Det kan godt være. Det er ikke til at vide, altså. Så det er også derfor, at jeg går kun over, når jeg er inspireret, nu har jeg lyst til at lave et billede. Ikke? Ja. Er det så, bliver du så ved med at arbejde, indtil det er færdigt? Ja. Så kan du godt stå herude 6-8. Ja, det er også hyggeligt, ikke? Ja. Altså, du er så helt væk i det, ikke? Ja. Det er jo, som sagt, meget sundt at blive væk i noget. Ja. Ja, fordybe sig i det og slippe fokus fra noget af det andet, man kan rende og have i sit hoved i løbet af en hverdag. Ja. Altså, man så helt slipper det. Hører du musik, når du maler? Ja, jeg hører jazz for det meste, eller klassisk, eller noget. Jeg har også en rockkanal, så det er sådan lidt, hvad humøret det er til. Er det noget, du så føler afspejler sig i et billede, afhængig af, hvad musik du har hørt? Nej, men der er noget med rytme, altså, som jeg tror, man også helt automatisk overfører. Men det kan jeg simpelthen ikke forklare. Nej. Det, enten kan man mærke det, eller også kan man ikke.